Tom Christensen, du er passioneret cykelrytter også. Du bruger det i din træning. Hvad synes du om, at vi har et verdensmesterskab i Danmark her til september? Jamen, cykling for det første og fremmest er en fantastisk sportsgren, og at have et betydningsfuldt løb som VM er i Danmark eller Nordsjælland, hvor det bliver kørt, er absolut fantastisk. Put Danmark virkelig på verdenskortet. Naturligvis vil det være endnu bedre, hvis en dansker går hen og vinder, og der er der jo blandt andet Mathis Bressel, tror jeg, ruten ligger nogenlunde, som jeg er blevet fortalt, så det er et rigtig vigtigt rigtig vigtigt løb, og det er rigtig vigtigt for Danmark, at vi kan vise, at vi kan arrangere sådan nogle store mesterskaber i fantastiske omgivelser.